Vi vil have bæredygtighed igennem hele kæden. Fra energianvendelse, affaldssortering, papirspild til social ansvarlighed. I Comwell står vi sammen som kæde for at blive en bedre udgave af os selv og for at tage et fælles ansvar for det klimaaftryk, vi efterlader i naturen. Det er et valg, vi er stolte af.